Jeg har en ven, der hedder Robin med. Vi skyper. Og så en af hans venner med. Yeah! Og du kan, men du er ikke gang med at lave en YouTube-video, vel? Hvad laver jeg så? Du kan selv søge på det. Stop, mor! Min mor, hun sidder og laver kaniner på mig. Jeg kan nemlig ikke.
Hvad for en?